Hej og rigtig hjertelig velkommen til Let's Play Fenton Forest episode 28 med mig, Smort og Manny 77. Der er sket store ting og sager på gården i dag. Vi har skiftet noget af vores køretøjer ud med nogle af de fleste af dem er faktisk fra en modder, der hedder Stevie. Og bare ikke sådan så i, hvad hedder det, bliver pludselig overrasket, så har jeg simpelthen valgt, og vi har skiftet alt det her ud, og så vil jeg lige præsentere det for jer. Og nogle af moddens er et lille smule billigere osv., og vi havde også lidt på kistebunden, så vi har ikke brugt penge, vi ikke havde. Vi har solgt noget af vores udstyr, og så har vi simpelthen købt noget andet. Vi har købt en anden græslåmaskine, en krone igen, men den hedder, det kan jeg faktisk ikke huske, men det kan vi da selvfølgelig lige slå op. Mowers, den hedder M500VE. Og den har vi her. Den kan køre 65 km/t. Det er altså lidt vildt. Og så har den et vingefang på 13,5 meter. Og den anden, den havde kun 10 meter. Så det er jo en forbedring. Så har vi købt en lidt stærkere lastbil. Det er også, den her, den er så ikke lavet af Stevie, men det er lastbilen, og det er jo den Lizard Hulk, der er derinde, og den er så kommet en anden hjul på, og sådan en anden motor i, så den er lidt stærkere. Så har vi købt en, hvad hedder det, Case 9240, med en kapacitet på 60.000 liter i tanken. Det er måske lidt urealistisk, men nu når vi laver Let's Play, så er vi ligesom nødt til at have noget, som virkelig kan tage noget, sådan så vi ikke skal lave alt det andet hele tiden. Og sådan der selvfølgelig kommer der skærebord til, det ligger så lidt længere hen ad gaden. Så har vi en Kroger, tror jeg nok den hedder, Agroliner. Lastbiltrailer, der kan indeholde 80.000 liter og stort set alle afgrøder. Så har vi en Strautmann, som kan tage 90.000 liter og alle afgrøder. Og en Krone opsamler, Loading Wagon, som kan tage 120.000 liter, også lavet af Stevie. Det er alt undtagen agroliner er lavet af Stevie. Så er der en Samson PG 35, også lavet af Stevie. Med tilhørende, hvad hedder det, jeg ved faktisk ikke, hvad det her det hedder. Fordeler ting, et eller andet sprøjtebom, tror jeg det hedder, som kan køre lidt hurtigere. Og så kommer skærebordet, sådan som vores majtaske selvfølgelig på vognen, og så kommer der en subsoiler, som er en Horse Tiger, som er lidt bredere som den vi havde før. Den anden vi havde før, den var kun på, skal vi lige se, den var der, den var 8 meter, og den her den er 10 meter. Plus at den kan køre lidt hurtigere, den kan køre 27 km/t. Det er hvad der er sket af nye ting og sager, og så har vi jo selvfølgelig fældt nogle træer, og vi har fældt, men jeg skal selvfølgelig lige give Manny en besked. Manny, vil du tage vores kroner der, og så køre op og begynde at samle strå op på mark 1? Ja. Det lyder dejligt, og så kan du køre ned og fylde i vores nye maskiner ned, så vi kan få lavet noget TRM food til vores køer. Jo. Vi har fældt træer herude på gårdspladsen. Det er vi så ikke helt færdige med, vi mangler at fjerne stubene, men det kommer vi til, det gør vi off-camera, og der skal vi så have sat et eller andet op, og jeg ved ikke helt endnu, hvad det skal være, om det måske skal være en hestefold mere, eller hvad vi finder på. Det må vi lige se. Så har vi jo selvfølgelig faldet de træer, som jeg har set i sidste episode, over ved vores nye, power food mixer derovre, eller cow food mixer. Og så har vi faldet ned imellem, og der står nogen her, og vi har faktisk solgt træ for over 60.000 hernede fra, og vi har et læs mere her, så jeg er spændt på, hvad det giver. Vi har solgt træer hernede, eller solgt, vi har fældt træer hernede imellem de to marker. Og ideen med at få det her med, det er at lave to små marker her imellem, sådan så vi kan have roer og et eller andet, måske en græsmark på den anden. Og så på den måde, fordi roer og kartofler, det har vi jo ikke nogen, sådan vi skal have helt vildt meget af. Og så kunne jeg lige se i øjenkrogen hernede, at vores mark 3 med korn, den er klar til at blive høstet. Så det tænker jeg, hvis vi nu lige raser tilbage på gården, og så tager vi vores
Case 9240, høster. Så kan vi komme ind og hente det skærbord der? Nej, det kan vi vist ikke. Vi er nok lige nødt til at flytte noget af det her udstyr først. Det kan vi lige gøre med vores Fendt 939. Så det kunne være, at vi lige skulle køre noget af det her udstyr væk. Det tror jeg lige, vi gør. Vi bakker lige af. Sådan, og sådan, og sådan. Og så har vi vores subsoiler her. Den skal Manny nok bruge, når han engang er færdig op på Mark 1. Men der er så langt, der er vi slet ikke endnu. Så den kører vi over og ser, om vi kan få plads til herovre. Er den ikke for høj? Den kan komme ind, hvad kan den med? Eller går det lige? Nu er der ikke noget, vi raser taget på. Eller så får den smadret taget på bygningen. Den kan lige være der. Fedt. Den kan lige stå der. Den er simpelthen bygget til det skrue her. Super fedt. Ah, den ramte vist lige lidt der. Gjorde den ikke der? Jo. Så skal den ikke stå der. Nu kommer den igen. Dynk. Ja, den kan ikke være der. Det så sådan ud, men jeg er blevet snydt. Så må vi stille den herinde. Indtil vi finder en bedre plads, selvfølgelig. Så bakker vi den her over hjørnet. Den skal vi ikke bruge. Den skal vi kun bruge hver tredje gang på markerne, så den skal ikke bruge så tit. Så den stiller vi der. Og alt vores baling sjov, det står også derinde. Godt, så skal vi have vores slurry spreder her. Samsung PG35. Mega lang. Den skal vi vist også lige have fundet en plads til. Fordi den fylder lidt i landskabet. Så vil jeg se, om jeg kan finde ud af at bakke den her ind i den derovre. Det lyder lidt mærkeligt, men ja, jeg skal lige ud herfra, for jeg kan ikke se en dyt. Det her, det er en af de opgaver, man helst ikke. Åh, det går vist den der. Det er en af de opgaver, man gerne vil slippe for. Det lykkes. Det var dejligt. Se, så kan det godt være, at vi skal have den stående her, hvor vi har lavet plads her bagved. Der har vi også fældt nogle træer, eller nogle buske, hvor majtaskeren står. Så stiller vi den her i første omgang. Og den skal stå ordentligt. Sådan. Nej, det var ikke den, vi skulle sætte af. Det var heller ikke den. Den der skulle sætte af. Sådan. Se, så kan vi komme til vores. Så vi skal bare lige have sat den i gang, og så. Nu pakker vi den ind på plads. Og ud, og så skal vi ind og have fundet vores. Jeg behøver ikke at rende så stærkt. Og vi behøver slet ikke at lege med motorsav nu. Vi skal have fundet vores majtasker. Vores case. Det var ikke vores case. Den der. Start motoren. Kører 52 km i timen. Det er selvfølgelig også lidt vildt, at en majtaske kan køre så stærkt, men kan den. Og det er faktisk ikke det skærbord, det vi skal bruge, kom jeg i tanke om. Det er korn, vi skal høste. Vi skal faktisk bruge det skærbord, der står herinde. Så jeg har slet ikke haft behov for at flytte alt det der. Nå ja, men så fik vi ryddet lidt af det op. Det er måske heller ikke så tosset. Sådan. Så kører vi ud med den. Og lige til at starte med, behøves vi da vist ikke at have GPS på den, så vi fjerner lige The Lines. Sådan. Og så kører vi den ned i den anden ende. Og sætter den i gang med at høste noget korn. Så har vi nemlig til vores gris, så de kan få noget, for vi kan lave noget. Jeg skal faktisk have fundet ud af, om vi kan få sådan en maskine til at mixe foder til grisen også. Det ville være mega fedt, hvis vi kunne det. For så kunne vi faktisk sætte den ned sammen med den anden. Det ville ikke være dårligt. Men det må vi jo se til, når vi. Ja, det bliver ikke lige i dag i hvert fald. Det må vi se til, når jeg engang kommer på nettet og lige får kigget, hvad vi kan få af forskellige mods. Og vi kan godt begynde at folde den her ud. Der er ligesom ikke nogen
rundt omkring os, som vi kan køre ind i. Se, og den kan jo så måske først hele marken her uden at... Og det er det, jeg tænker til, i stedet for at jeg skal... Jeg har godt nok fået Manny til at hjælpe, men der skal også ske noget her på grund. I skal se, der er noget action og sådan noget. Så. Det ser mega nice ud, det her. Jeg løber tilbage på gården i en fart. Så sætter vi lige hyperspeed på. Ligesom i Star Wars. Fordi vi skal op og have solgt det træ her. Så ser vi, hvor meget det giver. Og det skal vi gøre med vores spritnye lastbil her. Den er mega fed. Jeg sætter lige normal hastighed på igen. Det er, at tasterne de ligger simpelthen samme sted, når jeg skal trykke på Shift 1 eller 2. For at skifte hastighed, at man kan løbe. Det er noget, der hedder Speed Player, et mod. Og så kommer motorsaven frem samtidig med, så det er sådan lidt træls, men sådan er det. Den har nogle fede fælge på sådan en her, og et fedt udstyrsrør, han har sagt dobbelt udstyrsrør der, den ser mega nice ud. Og den lyder også lidt ond. Den har sort røg ud af skorstenen. Den er altså bare fed. Lækker lastbil. I forhold til standard. Om Stevie der, han er simpelthen sindssygt gode modder. Vi skal lige se, hvor vi kan få mest for vores træ hen. Det er der ikke noget, der hedder, fordi det kan vi faktisk ikke se. Vi skal bare op til sårmælde. Den ligger der. Så vi skal op forbi vores BGR-anlæg. Og jeg skal nok heller ikke køre alt for stærkt med det her, selvom den her lastbil den har over 1000 heste. Så der er altså noget med noget skrald i. Men hvis jeg kører alt for stærkt, så vælter det. Nu når vi så har solgt vores... Ja, det lykkedes jo så meget godt. Og få den til at vælte. Der må jeg nok lige se, om jeg kan finde vores wheelloader. Fordi det er der noget skrammel, jeg har fået lavet der. Hvordan har vi gjort af den? Det dur ikke. Dalen har stillet den her, og så er nødt til at gøre sådan der. Der kommer man i en fart. Reloader, den står der. Jamen, jeg har væltet lastbilen, fordi jeg kører som en rød næg. Men det er jo, hvad man kan forvente, når man ikke kan finde ud af at køre bil. Eller lastbil. Det er jo, hvad der kan ske. Ja, så jeg skal lige se, om jeg ikke kan få den rejst op igen. Det kan godt være, det bliver lidt svært. Der skal jeg nok lige have et kursus i, at ikke at køre så stærkt med en trævogn. Eller en timber. Kan jeg få den ind under der måske? Og så. Ej, det går godt, mand. Sådan. Det lykkedes i første hug, det var dejligt. Så stiller vi den her over i den stak herover, og så må vi så lige gøre et forsøg igen. Ned med den. Sluk motoren og ud. Og så skal jeg lige køre ordentligt. Start motoren. Vi tager det hele med, når vi optager. Simpelthen, vi snyder ikke nogen steder. Bare lidt en gang imellem, men ikke hele tiden. Vi må godt se, at vi er mennesker ikke... Vi godt kan lave fejl. Det er kun menneskeligt. Sådan. Så går det derud. Ja. Jeg er spændt på, hvad vi ser for, hvad vi får for det træ her. Vi solgte jo også lidt træflis sidst episode, men jeg tror faktisk, vi har noget på lager i stadigvæk, så det skal vi måske også have kigget lidt på. Og få solgt. Så jeg kan godt dreje rundt om hjørnet her med 25 i hvert fald. Det kunne vi godt. Så 25 i de skarpe sving. Og så kommer vi til de her langsomt kørende biler, som jeg ikke kan forstå, hvad de skal lave herude midt på vejen. Det kunne godt tage at køre lidt hurtigere. Jeg kan godt være, at det er søndag i dag, men så meget søndag er det altså heller ikke. Og nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke drejer for skarpt, for jeg kan godt se, at den trailer her, den gynger noget. Når jeg gør det. Ja.
der tror jeg, det vil være en fordel, hvis jeg kommer til at køre med et rat på et tidspunkt. Og det overvejer jeg faktisk også kraftigt, for jeg sidder og spiller med en controller lige i øjeblikket, og den kan ikke sådan dreje så stille, som et rat det ville kunne. Nu er det lige før, det går galt igen. Men det gjorde det ikke. Jeg nåede at fylde bremse. Det var godt. Så. Det kan godt være, at vi skal have lavet en omgang majs mere, eller korn, som vi laver til chaff. Og så i vores BGA-anlæg, sådan så vi har masser af digstat for plus penge, selvfølgelig. Det giver jo faktisk rigtig gode penge. Nu skal vi jo huske at dreje her. Uden at pløje det hele ned og vælte alt og alt muligt andet sjov. Det ved faktisk ikke, om det er den rigtige vej, det her. Jeg er nødt til at have et andet kort. Måske lige en kig. Det ser jo meget rigtigt ud. Vi skal ned og så til venstre. Så det passer vist meget godt. Og det er jo den her timber trailer med autoload funktionen, jeg har brugt til det. Den er jeg mega glad for. Det er en super dejlig trailer. Oj, vi skal ind her, tror jeg. Skal vi ikke det her? Jo, nej. Modalen skal vi ind. Nå, okay. Så må vi bakke. Der er en lille vej der, den har jeg ikke set. Så håber vi ikke, at der kommer nogen. Luk øjen. Åh, shit, vi skal op ad en bak der også. Det bliver spændende. Men med vores lastbil her med 1200 heste, der burde vi jo nok kunne komme op. Hvis vi kan komme rundt. Det kunne vi. Og så skal vi ind her. Der er en bum, når den åbner. Her har jeg jo ikke været før. Og så kan vi køre herhen. Så skal vi holde her, går jeg ud fra. Vi holder her. Slukker lastbilen, så skal vi lige ud og have lige stropper der. Nej, det lyder fedt der. Vi skal ikke bruge motor sammen nu. Vi skal bare have stropperne. Kan vi få den? Yes, og den næste. Bum. Og bum. Og så er der en tilbage derhen. Sådan. Og så skal vi jo sådan set... Er det her? Prøver vi lige, så lige kigge. Der er 53.000. Så hænger der noget deroppe og dingler. Hvorfor gør du det? Prøv lige igen. Det kunne vi ikke. Så må vi lige prøve at køre og se, hvad der sker. Så faldt det ned. Vi fik 53.000 penge for træ plus 3.000. Så 120.000 har vi fået for vores træ. Det er vi glade for. Om vi skal have fældt mere træ lige her nu, det ved jeg ikke. Det må vi lige se. Vi skal i hvert fald have kørt samme tur, men fordi vi har jo noget... Vi har noget træflis, vi også skal have solgt. Men det kan vi så lige køre ned og tage vores nye trailer. Og prøve den. Eventuelt... nu har vi præsenteret køretøjer. Vi har sat en hired worker i gang med korn, og Manny han er i gang med at hente strå til vores, hvad hedder det, cow food mixer, sådan var den hed, jeg kunne ikke huske det. Og vi skal sådan set også have samlet noget silage op og smidt i, men det kunne jeg jo selvfølgelig godt lige køre ned og gøre først. Det tror jeg, vi gør. Vi skal lige ned og parkere den her. Wow, det blev meget hurtigt parkering der, hvis man kører ind i en betonblander. Det var ikke særlig godt. Det kunne godt være, at den skulle repareres igen. Eller det hedder det faktisk ikke, fordi det er jo faktisk første gang, jeg kører en lastbil her, så det er det jo faktisk ikke engang. Nå, ned på gården med den her. I en fart. Den kan kun køre 120. Det går lystigt derude, altså. Og så skal vi hen forbi buskuret.
Og stop, stans, holdt, drej ind. Så stiller vi den her, indtil vi skal bruge den næste gang. Kobling simpelthen af, sådan. Og så kører jeg simpelthen den her ned til, hvad hedder det, til den trailer der, for den skal vi have fat i om lidt. Men vi skal lige noget andet først. Vi skal lige have noget silage. Og der skal vi så bruge den anden nye vogn, så får vi efterhånden også stillet tingene på plads. Det er så fint. Sådan. Nu bakker jeg ind med den. Sådan. Sluk motoren. Og så skal jeg lige hente en traktor herinde. Og der var en fendt ledig. Så, ud med den. Og vi skal lige have slået det der GPS-ting derfra. Det gider vi ikke se på, at vi ikke skal bruge det. Og jeg har der en frontvægt foran, den skal jeg heller ikke bruge, men den kan selvfølgelig sætte... Den kan selvfølgelig sidde over på, hvad hedder den der? Der hvor vores millingmaskine står, for det er den jeg skal bruge til at få fyldt den her vogn op med silage. Så jeg må sætte den her ved siden af. Og det er det vi gør. Se, den står der. Og så kan vi smide vægten lige her ved siden af. Så skal lige have valgt den. Sådan. Og godt med, at vi lige skulle koble vognen af, og så køre ind og hente den der. Det går vist lige det her, det er lidt kringlet. Sådan. Ud igen. Ah, det gik ikke lige så elegant, som det skulle. Så, ind med den. Sådan der. Pipe out. Og så skal vi herned. For enden. Nej, vi skal lige rundt her først. Og herhen. Og så starter vi den her. Og vi skal have den ned. Er den ikke i gang? Nu må vi se. Jo, den er. Nå, hvordan lover jeg den sådan lige sådan set? Lidt. Den er nede, eller hvad? Ja. Det er ikke. Der sker der ikke en dyt. Jeg kan ikke få den ned. Nå, der sker der noget der. Men jeg vil egentlig gerne have den længere ned. Hvorfor kan jeg ikke det? Turn on. Nå. Nu. Sådan. Så lykkes det. Og vi fylder bare vognen fuldstændig op her. Så fik vi den fyldt op. Vi skal lige have den der pipe ind der. Sådan så vi ikke sprøjter alle mulige steder hen med den. Det duer ikke. Da. Vi skal bak. Ah, det ser da nogenlunde ud. Sådan. Og så kan vi køre hen og læse det her herhen. Og vores majtasker, den fik lige fide. Den var næsten 80% fuld allerede, så det er jeg spændt på, hvor meget den har. Hvad hedder det? Sådan. Der står, hvad har vi fået på det lige her så? Nu kan vi se her måske. Nej. Nu kan vi ikke se ordentligt på den.
Der står i hvert fald noget. Og der er kommet nogle baller i. Og noget silage, men der står ikke rigtig i, om der er kommet græs i. Og så står der en balle der med det hele også. Det er betyder det om. Så står der noget der, 90.000. Og vi, vi har fået sprog i 120.000 der. Det har Manny været nede og læst i, så vi har 5.000, så mangler vi noget græs. Okay. Den der, og så skal vi lige hæve den der foran der. Sådan. Og det kunne godt være, at vi skruer den der ud, fordi så sprøjter den lige resten, enten i vognen, eller... Ja, det blev så i vognen. Så kan vi lige få det læsset af også. Og sådan der. Ah, lidt længere frem. Og så skifter vi lige. Sådan. Sådan. Så kom det væk. Og så kan vi pipe den der ind igen. Så mangler vi noget hay til at putte i. Sådan. Nu kører vi den her ned. Så kan vi godt stille den. Hvor skal vi stille den? Hvor skal vi stille den? Vi kan stille herovre. Den er lidt lang, så det ved jeg ikke lige helt, hvor vi skal stille de der mega lange ting der. Så den kan vi godt stille her. Eller... det kunne godt være, at vi skal prøve at have tømt vores... Det tror jeg faktisk også, vi skal have gjort. Vi stiller den her ind i hvert fald. Den skal vi ikke bruge mere lige nu. Af med dig. Det kunne vi ikke. Sådan, og så er man... Yes, og så skal vi lige have vores vægt på igen. Sådan. Så kan vi godt lige køre over med den her. Og få tømt vores majtasker. Sådan, bakker vi tilbage her. Sådan. Så kører vi igennem med det. Og så skal vi lige have tjekket, vi skal faktisk også lige have tjekket på, hvor langt vores græsmark den her, den er, om den er klar til at blive klippet. Og så kan vi sådan set også godt sætte en hired worker i gang med det. Og den har næsten fået klippet, eller så fra ikke klippet, men næsten fået høstet al vores majs. Og den kører stadigvæk. Så stopper den ikke hele tiden, når vi skal have fat i og have tømt osv. Så det er rigtig lækkert med sådan en majtaske med stor kapacitet. Jeg ved godt, det er måske en lille bit smule urealistisk, men både ja og nej. Altså, hvis vi skal køre det her så realistisk, så bliver det delen dybt med lidt svært. Så nu skal vi lige den der væk. Og så kunne vi egentlig godt lige få et lækkert billede her, kunne vi ikke det? Som vi kan bruge. Sådan. Og så kan vi sådan set godt lade den stå der, og så sætter jeg lige lightspeed på igen, og så løber jeg tilbage på gården. Fordi vi skulle jo også lige... se om vi kunne sælge lidt træflis. Og den står jo klar her. Samtidig med... kunne vi jo faktisk lige tjekke vores græsmark. Hvis vi lige trykker der, og går ned og kigger her, og så skal vi lige se. Den er klar til at blive klippet, så det kan vi sådan set lige så godt sætte i gang. Og så skal jeg lige have den der frem, fordi jeg skal lige se, hvad den kan. Om den kan... hvad hedder det? I hvert fald lige starte med folk nu. Så kan vi starte den der, tror jeg. Det må være her i hjørnet, er det ikke det? Jo, der starter marken. Sådan. Og hvad er katten så? Eller hvad er katten ikke? Den kan bare klippe græs. Den smider det bare bagud, ikke? Den samler det så i midten. Det bliver vi glade for. Så lader vi bare den køre, og den kører bare mega hurtigt. Hvor hurtigt kører den lige? Jeg hopper lige ind i den igen.
Lige se, hvor den kan køre. 30, 33 km i timen, mens vi slår græs. Det er dælme nice. Godt så. Vi hopper lige herover og kigger. Den er i gang. Der skal vi ikke kigge mere på. Så tilbage. Og så ser vi lige, om vi kan få læsset lidt træflis her. I vores lækre lastbil. Den har cover på, det tager vi lige af. Så fjerner vi den der, og så kører vi selvfølgelig lige udenom det der. Og vores drivhus, de kører også. Ja, det kan godt være, at vi skal have tjekket med vand på et tidspunkt. Åh, vi skal lige den anden vej. Nej, det er her. Og så skal vi lige se, holder vi her. Ikke wheat, det kan vi egentlig også have noget af. Det behøver vi ikke at have så meget på lager. Woodchips, 238.000 liter. Det er meget. Og hvor kan vi så sælge det hen af? Vi skal lige have det der græs der væk igen, for det ser forfærdeligt ud. Sådan. Og det var ikke der, det var der. Money. Træflis. Der, der. Og det kan vi få 278 ved. Farm Winrow Sales. Det er på farmen. Nå. Hvor er det så her, han? Kan vi vist ikke sælge træflis her? Det kan vi. Det var nemt så. Nå. Jamen, det gør vi da bare så. Det noterer jeg mig da lige. Træflis. Nå, det kan jeg ikke nå. Vi skulle have læst næste læs. 22.000! Og vi har i hvert fald to læs mere. Så det er bare solgt. Og vi har også holdt træ, ikke? Jo, træ. Solgt. Og Manny, han er med. Ja. Og du er i gang med at hente strå og presse baller. Ja, jeg henter stadigvæk strå. Du henter stadigvæk strå. Og kører over til det nye anlæg dog. Det er godt. Hvor meget er det i derovre? Jeg har fyldt to læs i indtil nu. Det er, hvis det er udmærket, så kan du bare køre et læs i siloen også. Eventuelt. Okay. Yes. Og så ved jeg ikke, hvor langt du, hvor meget der så er tilbage derovre. Jamen, så har jeg sikkert taget det halve. Okay. Og så går jeg i gang med at presse baller på det. Det er bare fint. Super. Vi mangler lige et enkelt læs træflis mere. Og så er vi faktisk ved at være ved vejs ende for den her episode. Så hvis I kunne lide episoden, så husk at smide et like. Det vil være rigtig dejligt at få det, fordi så kan jeg ligesom se, at I synes, det er fedt, det hvad jeg laver. Og hvis I ikke kan lide det, så smider jeg selvfølgelig et dislike. Og det eneste, jeg gerne vil have, I gør, hvis det er, det er, at I skriver, hvorfor, hvis det er et dislike. I må selvfølgelig også gerne skrive, hvorfor I laver et like. Men et dislike, der er det mere, endnu mere vigtigt, fordi jeg vil rigtig gerne blive rigtig meget bedre til at lave de her YouTube-videoer til jer. Og så det vil jeg blive mægtig glad for. Så er der nede i højre hjørne, der er der lige sådan en lille subscribe-knap eller abonner-knap. Og den må I så forfærdeligt gerne også gerne trykke på, sådan så I kan følge med i, når der kommer nye videoer herfra. Og ellers er det jo ikke andet at sige, jamen kan I have en fantastisk dag, og tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i næste episode. Hej med jer.